God aften. Mit navn er Klaas Svende, og jeg vil lige bringe jer de 3 hippeste nyheder fra i dag og i går. I går var der premiere på den nye film The Dark Knight Rises. Alle skuespillerne var selvfølgelig mødt op til premieren, men specielt en viste sin glæde til det her gala-premiere, nemlig Morgan Freeman. Som I kan se her på det billede, der nok kommer op på skærmen nu, ser Morgan Freeman meget glad ud. Måske det er på grund af hans gode præsentation i den nye film. Who knows? Så har der været et bankrøveri i en netcafé i USA. Selvfølgelig er det snart normalt med bankrøveri i USA, men det var således, at en 71-årig mand, faktisk en kunde, valgte at angribe de 2 bevæbnede mænd. Han trak sin pistol og begyndte at skyde på de 2 mænd. Han ramte den ene i skulderen og den anden i højre balle. Senere på aftenen fik politiet fanget de 2 gerningsmænd. De fik identificeret de 2 mænd. Den ene var en hjemløs mand, og den anden var Jim Lyngvild, nemlig modeksperten i Danmark. Og nu tænker jeg nok, hvad fanden? Og ja, det gør jeg også. Jim udtaler sig nemlig til pressen. Jeg er ked af, at det ramte mig i højre balle. Jeg vil hellere have, at jeg skulle midt i røven. Det er jeg nok vant til. I don't know. Jeg vil helst ikke vide det. Så på Asvig Strand, nær Juelsminde, er der blevet fundet et stort, fedt dyr. Meget lugtende. Det er omkring de 700 kilo tung. 91 lang. Og jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad det er. Men det fandt jeg så ud af lige inden her, jeg skulle til at give jer nyhederne. Politiet udtaler sig nemlig, at det måske er min Jensen, der har glemt badevingerne. Jeg er ikke sikker på det, men det kunne sagtens lade sig gøre. Over til dig, Brian. Tak for det, Klaas. Jeg står her midt i det danske landsholds træningslejr, hvor de begynder så småt at varme op til EM. De ser virkelig toptændte ud, og tidligere i dag havde vi et interview med Morten Olsen. Det kommer her. Jeg står her med den danske landsholdstræner Morten Olsen. Morten, hvordan er vores chancer i år? Hvordan har truppens form været på det sidste? Jeg synes altid, at vores trup har været god i de følgende år her, men det er ikke nogen hemmelighed, at vores trup de sidste par kampe ikke har været i topform. Vi har måske mødt nogle mere mursten i form af svensker de sidste par dage, uger. Men jeg synes, at i de sidste par dage har vi virkelig set, at de danske landsholdsspillere virkelig kan det her. Og det er jeg glad for. Okay, det lyder godt, fordi det har jo ikke været vildt godt her på det sidste med træningskampe, venskabskampe og specielt ikke EM og VM. Det har jo ikke været det bedste. Blandt andet vores 3-0-nederlag til svenskerne. Ja, jeg tror. Okay, men det er det, du tror på fremtiden for holdet, fordi der er jo ikke mere end 2 uger til vi skal til EM. Altså landsholdstræner skal altid se på de glade muligheder. Man skal altid se det positive. Jeg synes ikke sådan en negativ skitrøj som dig kan stå og udtale som fodbold. Vi siger tak til Morten. Tak for de pæne ord fra Morten Olsen. Det var dejligt at høre, hvordan det er gået i lejren. Vi har lige pt. Fanget det store talent, Peter Madsen, som står om i baggrunden og træner intensivt op mod EM. Ja, jeg ved ikke lige, hvad der sker, men jeg tror, han strækker ud af noget af den stil. Det er i hvert fald ikke noget vildt. Men som sagt, han er et stort talent, og han skal være, det er ham, der skulle redde vores landshold. Han virker i hvert fald også til at være i topform. Det var det, vi havde. Tilbage til studiet. Tak for det, Brian. Vi krydser i hvert fald fingre for det danske landshold, og det har de virkelig brug for. Lige den sidste nyhed i aften fra min side. Det er nemlig således, at kinesere har al størrelsen heroppe. Der er nemlig flere højt intelligente kinesiske mennesker, end der er mennesker i USA. Og som jeg sagde før, størrelsen er heroppe. Fordi BT har lige offentliggjort, hvor lang en asiatisk mands penis nemlig kan være. Max 13 cm. Det forklarer mig, hvorfor Simon Juhl altid er så skidesur. Jeg vil helst ikke udtale mig mere om det. Over til vejret. Velkommen til vejret alle sammen. Her har vi Danmark. Og så har vi også Fyn. Som I kan se, så bliver der ved med at være lortevejr i hele Danmark. Sommerferien, det er jo den ringeste til tider, altså. Det er jo ekstremt så lort der. Især på Fyn, der er jo virkelig lortevejr. Det er jo forklarer jo også alt. Det er jo et lortested. Det regner, og så har vi en lille smule på Sjælland og en lille smule på Jylland. Det er ikke noget, der betyder så meget, men Fyn, for satan, det er lort. Solskin, det er vi godt blevet farvel til.
det er lort. Og hvis vi skal kigge her på en prognose for de næste par uger, så vil jeg sige, det er lort. Det er lort. Det er faktisk rigtig lort. Og Fyn, det er. Det var vores udsendelse om vejret. Jeg håber, I har lært noget nyt om det. Husk, regn, det bliver man våd af.